Hej, jeg sidder i studiet her med Date og Bolette Krogsgaard Ræder. Og jeg vil gerne lige høre jeres mening om kønsforskel og aktivitetsniveau. Yes, piger og drenge, de er jo faktisk lige fysisk stærke. Piger, de er faktisk helt op til 10-11-årsalderen mere smidige, og de er hurtigere, og de er meget bedre koordineret, end drengene faktisk er. Piger, de kan ofte sådan der stå og småsnak, men når det kommer til stykket, så kan piger faktisk lege lige så vildt som drenge. Så piger er egentlig lige så fysisk aktive som drenge er? Det er de, ja. Ja. Og så vil jeg høre noget om kønsforskelle i forhold til kommunikation. Yes, altså når det kommer til kommunikation verbal og non-verbal, så er drenge dem, der råber rigtig meget. De er meget mere fysisk aktive, og det er dem, der spiller fodbold i gården, hvis du kigger der rundt omkring. Og pigerne er dem, der er meget mere verbale, men de stadig er rigtig stille i forhold til drengene, fordi drengene de kommunikerer på en meget mere aggressiv metode. Og pigerne er meget mere visketæskeagtige end drenge. Så de står meget sådan ude i hjørnet og står og snakker om de piger, de ikke gider lege med. Men de er stadig lige så fysisk aktive. De er bare mere verbale. Ja, okay. Ja. Og så noget med kognitiv kønsforskel. Yes, altså der sker jo den største kognitive kønsforskel i pubertetsalderen. Fordi det er der, hvor de fleste piger ligesom adskiller sig fra drengene. I den tidligere alder så var drengene og pigerne lige så fysisk aktive, og pigerne havde faktisk rigtig mange fordele. Men i pubertetsalderen, der begynder pigerne at interessere sig mere for drengen og sit udseende, og hvorimod drengene tænker stadig på fodbold og så videre. Det er stadig det, de interesserer sig for. Så når piger bliver ældre, så skifter de ligesom deres identitet på en måde? Ja, og ligesom deres interesse. Går hen til noget andet. Og det gør drenge ikke, de fortsætter bare med at gøre det, de altid har gjort aktivt, ikke? Præcis. Og så forskel mellem kønnene i forhold til individuel forskel inden for det enkelte køn. Yes, den hovedsagelige forskel er, at piger er en smule mere forsigtige og kommunikerer mere verbalt end drenge, som jeg også har sagt tidligere. I gamle undersøgelser viste det, at piger er mindre aktive end drenge på skolens udearealer. Dette har nye undersøgelser modbevist. I den tidlige alder er piger mere smidige, hurtige og bedre kombineret. Altså pigerne er meget mere stille og rolige, sagde de tidligere undersøgelser, men det har så skiftet sig lidt til de nye undersøgelser. Og hvis man kigger på udearealet, som man ikke har taget i betragtning tidligere, så betyder det også en del, om det så er stort eller småt. Så hvis der er nok plads til, at pigerne gør fysisk aktive, så er de det. Ja. Men hvis der ikke er det, så gider de gider ikke gå ud på en fodboldbane og få en bold i hovedet, så vil de heller bare stå ude i hjørnet, og det skal tiske og snakke om de piger, de ikke gider lege med, ikke? Så udelukker de så lidt, yes. Ja. Hvad siger den nye forskning om køn? Ja, den siger jo bare, at piger de er stærke, faktisk stærkere end drengene. De er helt op til puberteten bedre fysisk udrustet end drenge, fordi de har mere muskelkraft, og de er mere smidige og hurtigere, og de har bedre reaktionsevne. Så det er det, den nye forskning siger faktisk. Ja, så jeres konklusion egentlig for det her, det er egentlig bare, at når piger har plads til at være der, så vil de gerne være fysisk aktive, men når de ikke har det, så vælger de så ikke at gå ud på fodboldbanen og risikere at få en bold i hovedet, og så bare stå ude i hjørnet. Yes. Men når de så kommer op i den der pubertetsalder, så vælger de lidt at skifte interesse. Yes. Hvorimod drengene, de fortsætter med det, de vil. Lige præcis. Ja, men tusind tak for jeres interview. Tak. Tak for svarene. De var gode og gode formuleret. Tak. Jamen, hej.